Velkommen til denne videopræsentation af stormagtsopdatering den 3.10.2014. Ved denne opdatering er kommet nyheden e-faktura med indlejret bilag samt diverse forbedringer. E-faktura med indlejret bilag. Det betyder nu, at du kan få vist eventuelle bilag, som leverandøren har vedhæftet i e-fakturen til dig. Den måde, hvorpå du ser det, er, at når du åbner din e-faktura inden for e-faktura-indbakken, vil der nu være kommet en ny knap oppe i venstre hjørne, hvorpå der står bilag. Plusset ud for bilag betyder, at der til e-fakturen er vedhæftet et bilag. Der findes to typer af bilag, som kan vedhæftes en e-faktura. Der findes et indlejret bilag, som f.eks. være en PDF eller en billedfil, eller en UTS. UTS bruges ofte af forsyningsselskaber. For at åbne det indlejrede bilag, klikker du på bilaget, og bilaget downloades. Herefter kan du åbne bilaget og se detaljerne om fakturen i det indlejrede bilag. Eksempel på et UTS-bilag fra et forsyningsselskab. I UTS-bilaget kan du f.eks. se Quantum. Forbedringer. Visning for kasseregistrering. Når du åbner en e-faktura inden for kasseregistrering, er der nu kommet et link på dokumentet i arkivet. Linket linker til e-fakturvisningen. Derved kan du f.eks. se præcis, hvordan e-fakturen er blevet konteret. Derudover kan du se kvitteringen, hvis fakturen er blevet betalt via Sumax. Derudover kan du se eventuelle indlejrede bilag til e-fakturen. Forbedret visning af e-fakturer. Til venstre kan du se den gamle visning, og til højre kan du se den nye visning. Fakturer afsender og fakturer modtager var fremhævet i den gamle visning. I stedet for er det nu navnet på fakturer afsender og fakturer modtager, som er blevet fremhævet i den nye visning. Derudover er fakturtotalen blevet fremhævet med fed, og sidste betalingsdato er også blevet fremhævet med fed. Med e-arkivet på din smartphone har du nu mulighed for at vælge en datosortering. Derved har du mulighed for at søge blandt alle dine arkiverede dokumenter. Det var slut på denne videopræsentation af Sumax-opdatering for den 3.10.2014. Husk, du kan læse om hele opdateringen i Ø90 nyt nummer 117-14 på o90.dk.